Tidligere i dag holdt Bornholms politi pressemøde i forbindelse med fundet af en død kvinde, som var skyllet i land ved Nordklippen. Kæft, det er dårligt politiarbejde. Du er så inkompetent. Hvorfor lukker du den sag? Skal du være med at holde din kæft? Færgen er går om en time. Og du tager færdig guft her med. Og den psykotiske blondine derude. Du er helt færdig her. Det der er med dig, Vark, som altid, det er, at du er dum. Godt gammeldags. Dum. Dum på bunderøvsmåden. Dum. Men som Christian altid sagde, heldigvis er han så dum, at han aldrig bliver korrupt. Det griner vi meget af, faktisk. Jo, ja. Griner han også, da du knæppede Julen? Nej, men hun grinede, det du forsøgte. Nå. Hey. Færdig. Rolig nu. Rolig nu. Rolig nu. Rolig nu.